Vi står ude ved Ballum Sluse, og det er en rigtig fin lokalitet, når man vil kigge lidt af fugle, og historisk er den jo også interessant. Men vi er lige ankommet herude, og vi har allerede nu set tre havørne sidde ude over vade, lille lappedykker og regnsbog, hvor det gik ude over vade, så det er stadigvæk nok at se over. Og så er det et genialt sted, hvis man også vil gå en vintertur, fordi så kan man fornavre den her, for eksempel julesul af krop, og så lave en rigtig spændende rundtur. Men det kommer vi nærmere ind over ved den næste lokalitet, I skal se. Nu er vi kommet ned i Ballum Enge, og vi står ude ved det lille museum. Og herfra der har vi et utroligt fint kig. Blandt andet kan vi kigge ud mod Markmands hus, som ligger i Bakkegrunden. Og vi har navn bevandingsmølle, vi har de her Archimedes-snegle, som er herude. Det er ret sjovt at se, hvordan man har hævet af vand op, når man skulle vande blandt andet få vand op i kanalet til de her få og kreaturer osv., som gav ude i engen. Lige bag ved os, der har vi faktisk den oprindelige Bredeå, som man så også kan se, fordi på et tidspunkt så blev Bredeå rettet ud og rendet ud, det hvor vi var lige før, ude ved Ballum Sluse. Herfra er det et super godt udgangspunkt for en rundtur. Så der kan man gå med Markmands sti, hvor man kommer ud forbi Markmands hus, og så næsten helt ud, hvor dæmningen den begynder til Rømø. Og så kan man gå udvendig side, når man går helt ud, så kommer man ud udvendig side og kan gå langs med dig hele vejen op til Ballum Sluse. Så har man en fantastisk tur, dels igennem af engen, og så kommer man ud over vade. Så et rigtig fedt udgangspunkt for en god tur. Alt afhængig af årstid, så er det jo et rigt fugleliv herude. Lige nu der har vi blandt andet set nogle rigtig store flokke af viffe, som kommer ud fra vade og trækker ind af. Og gæs, som passerer morgen og aften og vej ind for at fourchere og tilbage til vade. Så det er masser af liv herude stadigvæk. Og hvis man går ud i engen, så er det selvfølgelig også en lidt sjældent art, man kan være heldig at se. Måske ser man isfugle nede ved år. Eventuelt så kan man være heldig at se mosehorn ude i det område her. Vi har en fin lille oplevelse lige da vi kom med en tårnfalk, som ej tagende stokkeret til sig. Så det var jo ret fint. Det har ingen stokkeværdi, men en tårnfalk tøst, det er et fedt steg. Det kan man også se ved et lille hus, hvor man kan se dens gylp ligge. Inde i selve møllebygningen herinde, der kan man se navn af Jens Gregersens rigtig fine illustrationer. Og det laver sådan en fin måde, at man simpelthen følger herinde fra ingen af, kommer længere ud til dig, og man kommer ud af forland, og så kommer ud af vade. Så det er både illustrationen af de fugle, man kan se herude, men også af den vegetation, som er herude. Så absolut at kigge værd at komme herinde og se. Og det er altid åbent, så man kan komme ind og se både her og ind i den anden afdeling, hvor det er lidt om stormfloder blandt andet. Yes, her ved Møllekile, der står vi og kigger ind i det her lille museumsbygning, som er herude. Og hvis man har lyst til at få lidt mere at vide om området generelt, altså både navn omkring stormflod og hvordan man har dyrket af marsk og så videre, så er det herinde, det foregår. Og det er altid åbent, så man kan gå hen og kigge. Så tjent den lille bygning selvfølgelig også til at opbevare møllevinge fra de her møller, som står herude. Nu har I har fået lidt inspiration til nogle spændende ture her i vinterperiode, så det er bare med at komme ud. Skulle I have lyst til at komme med naturvejleder og tur, så laver vi offentlige ture. Vi har hele tre ture i december måned. Så hvis I har lyst til at komme med, så gå lige ind og Tønder Kommunes Facebook-side og kig ind under begivenheder. Der vil vores ture være annonceret. Så håber vi ses derude.